Videre til valgkampen. Det var ikke uddannelsespolitik, gymnasieeleverne på Ørestad Gymnasium ville tale om, da de i dag havde besøg af Villy Søvndal. De er nemlig ligesom resten af Danmark optaget af økonomi, men de synes, det var svært at få klare svar fra SF's formand. Gymnasieeleverne ventede i fællessalen på Ørestad Gymnasium. Velkommen til Villy Søvndal. Og SF's formand blev mødt med en by af spørgsmål om partiets økonomiske politik. På hvilke punkter er Socialdemokratiets økonomiske politik er SF enige? Prøv lige at se, hvad der sker i Blå Blok i de her dage. De har et råt hundeslagsmål i gang mellem Pia Kærsgaard og Lars Barfod og Lars Lykke. Tror I, de vil være til vores fordel, hvis vi starter et lignende hundeslagsmål på venstrefløjen? Nej. Og mens Villy Søvndal var imponeret over de unges interesse for Danmarks økonomi, tak for ordet. Så var gymnasieeleverne mindre tilfredse med de svar, de fik. Han ville ikke rigtig sige sin mening. Han ville hellere holde den her facade, så meget vi står sammen, og vi er enige. Jeg frygter for at tabe nogle vælgere. Han gjorde det okay, men jeg synes, han kom sådan præcis med præcise svar. Han snakkede lidt udenom en gang imellem, men ellers synes jeg faktisk, det var rigtig godt. Det var rigtig spændende at have ham her.